Nu sidder jeg i bus 123 på vej til Ros Torv i Roskilde for at hente min kæreste Louis inde på hans arbejde i Føtex. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Jeg vil blive rigtig meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Sådan der. Og det er meget vigtigt, og lige nu er jeg lidt på bussen, fordi jeg har løbet over til bussen. Derfor. Der kommer lidt mere med på filmene. I filmen, når bussen begynder at køre. Og det er bare så, jeg ved. Altså, nu ved jeg også det. Nu skal hun starte bussen og køre. Fordi der er 0 minutter til, så skal hun køre. Ifølge busplanen. Og nu kører hun. Bussen før. Og jeg har været i banken og ordnet den tjek. Skolevej. Sådan der. Og denne her film bliver også lang film. Bare så I ved det. Så nu ved I også det. Min kæreste Louis' mobiltelefon er gået i stykker. Så nu ved I også det. Og jeg har vinterferie fra arbejdet, så jeg skal ikke på arbejde på mandag. Og det skal jeg heller ikke på tirsdag og onsdag og fredag. Så nu ved I også det. Og det er dejligt at have vinterferie fra arbejde. I hvert fald på mandag, så skal jeg have op til dyrlægen med de to marsvin. Jeg skal have videre min hundmarsvin, om hun er gravid. Og jeg skal have kastreret min handmarsvin. Så han ikke kan lave flere ulykker, som han har lavet i forvejen. Han har lavet muligvis unger på min hundmarsvin. Hvor hun er blevet lidt tyk. Og der mange. Og min hundmarsvin, hun hedder Belladonna. Og min hanmarsvin, han hedder Alvin. Sådan der. Åh ja, nu holder vi igen for rødt. Alt for mange røde lys.
Jyllands Vej. Så fik vi også det der. Nu holder vi for rødt igen. Det er tjern med alle de røde lys. Østervej.